Og nu er vi nået til den nordligste kommune i Grønland. Avannaata Kommune, og der er 6 kandidater fra alle partierne i Avannaata Kommunes kommunevalg, og der vil også være en del spørgsmål fra vælgernes side. Vi starter vores vælgermøde i Ilulissat nu, og nu skal vi komme ind på vælgernes side, og jeg kommer hen til vælgerne, når de skal til at stille spørgsmål. Og det er alle sammen velkommen. Inden vi når så langt, så kan jeg sige, at der er simultantolkning på Konya 2. Som sædvanligt, der skal vi før, inden vi kommer ind på vælgernes spørgsmål, give mulighed for kandidaten at sige det ord på 1 minut. Og det første er Inuit Ataqatigiit. Inuit, værsgo. Jeg byder jer alle sammen velkommen til seerne i TV og alle der er en god service skal være. Og det er vigtigt, at uanset hvor man er født ind, og at være til stede som folkevalgt, og det er vigtigt, fordi man skal høre alle deres meninger. Og der er en del ting, der ikke er klare i kommunen, og jeg vil gerne gøre arbejdet bedre for borgerne fra Inuit Ataqatigiits side. Der er en del sociale problemer, og når man snakker om børn, så er det Inuit Ataqatigiits opgave, at man handler hurtigst muligt, når det handler om børn. Vores elskede land skal behandles bedre med hensyn til sanitisering og Inuit Ataqatigiit. Tak. Og nu jeg hedder Svend Møller, og jeg er 43 år, og jeg stiller mig som kandidat på vegne af nogle partier. Og der partiers mål er selvstændighed og udnyttelse af og mere ansvar, overtagelse af de naturlige ressourcer. Vores parti er midt imellem, så det er en fordel for os, at vi er placeret på den side. Vores mål er, at borgerne skal have mere ligerettede muligheder, og der er 23 bygder i vores kommune, og de skal have bedre og lige vilkår. Og det er meget vigtigt, at de mindre byer også får bedre muligheder som de store byer. Det er en af vores vigtigste mål og budskab. Så tak til Inuit Ataqatigiit, der er gået ind. Siumut, værsgo. Ærede vælgere og ærede borgere. I vores helt nye kommune, der er der først godtræd efter vores etablering. Og vi er meget stolte fra Siumuts side, at alt det, vi har opnået. Og jeg vil gerne sige tak til alle partierne i starten, fordi de har udvist samarbejdsvillighed med hensyn til udviklingen af vores kommune. Og alle partierne har været med til at opnå de ting, vi har opnået her og nu. Og i Avannaata Kommune, der synes vi, det er vigtigt, at der er en bred samarbejde, og det vil vi gerne fortsætte fra Siumut, og det er vores mål i vores emne her i valget af udvikling af kommunen, og det vil vi gerne byde jer alle sammen til samarbejde. Tak. Jeg vil gerne lige understrege, at
jeg er stedfortræder og suppleant for, inden jeg ikke kan komme hertil. Først vil jeg sige, at vi er ked af, at vedkommende ikke kunne komme hertil med flyet. Jeg stiller mig på vegne af Dasut, og vi har været en del af kommunalbestyrelsesarbejdet, og vi synes, det er vigtigt at udvikle fiskeri og erhvervslivet i Avannaat Kommune, for eksempel produktion, hvor produktionerne har bedre vilkår, og hvor der er konkurrence, og som er til gavn for fangere og fiskere, og med hensyn til den nærmeste fremtid, at forbedre udviklingen med det korte, så bliver jeg velkommen til valget, og at Dasut er et parti, der ikke bare taler om det. Tak. Demokraterne. Tak. Jeg er Lina Ravndal. Jeg bor her i Ilulissat og næsten 50 år gammel. I de sidste 4 år, der har jeg arbejdet i kommunalbestyrelsen på vegne af demokratiet i Avannaat Kommune. Så derfor har jeg været i mange steder rundt omkring i Avannaat Kommune, og jeg kan sige, at vi har en hel masse ressourcer, som vi ikke udnytter fornuftigt, og det er det, vi gerne vil udnytte bedre. Vi skal uden at holde tilbage med udviklingen til møde og udbrede erhvervsmulighederne, og det har jeg besluttet sig også for at arbejde videre med, for derved kan vi først gøre det vores kommune bedre. Og jeg kan komme til valget den sidste, Nalerak. Jeg er vælger, og det er førstegangsvælger, og der er et sted her, og der siger ned i byerne og bygderne. Tak til KNR TV's vælgermøde og den her mulighed. Vi gerne fra Nalerak uden at tøve os og stille op her til kommunalvalget og ligestille alle borgerne i bygden og byerne, og vi skal opmuntre alle borgerne og erhvervslivet, for det er dem, der holder samfundet i gang. Vi skal udvikle folkeskolen og samfundet skal udvikles på alle måder, og ikke mindst at udvikle kærlighed og respekt for alle borgere. Tak. Og vi er nået frem til første spørgsmål. I den nordligste, det er ikke bare Grønlands nordligste kommune, men det er verdens nordligste bygd, som mange ikke til dagligt møder. Der er ulve, og som kommer tæt på bygden, og hvad Batlok Henriksen spørger om, lad os høre, hvad hendes spørgsmål er med hensyn til ulven. Jeg hedder Batlok fra Siorbaluk. Vi har ikke så mange gadelygter i vores bygd. Der er kun få gadelygter i vores nordligste bygd, hvor der er vintermørke en del af året, og man kan næsten ikke se noget. Isbjørne og ulve nærmer sig bostederne i så Batlok Henriksen spørger om, hvem har tænkt på at etablere gadelygter med hensyn til sikkerhed. Eller rakker op. Det er en spændende og vigtig spørgsmål, som Batlok spørger om.
når vi snakker om disse dyr, som nærmer bostederne og byerne og bygderne, og for at forhindre, at de kommer hen på bygderne, så skal man aflive disse dyr, så man ikke stiller borgerne til fare. Og når det er så mørkt, det er rigtigt, at der er meget mørkt en del af året, og der er behov for, at der er gadebelysning, og det vil vi gerne arbejde med fra Nederlands side. Og den næste, der rækker hånden op, er når det takker dem nej. Værsgo. Ulven er farlig, og for ikke at vi bringer borgerne i fare, så skal vi gøre det således, at børnehaverne og folkeskolen skal have en hegning omkring, således at det er svært for disse dyr at komme ind på. Her spørger man om gadebelysning, fordi det er meget mørkt en del af året. Det er vigtigt, at uanset hvor man på at der er udvikling på lige fod med alle andre byer og bygder. Det er selvfølgelig det er et bosted, så der skal være belysning. Vi snakker om Siorpalu, som er en bygd. Ja, man skal etablere gadebelysning, og for at beskytte børnene, så skal man også lave indhegning. Og det næste er demokratisk, og derefter er det sundt. Her er det vigtigst at beskytte mennesket. Problemstillingen i Siorpalu er meget forståelig, og med hensyn til gadebelysning, så har Nukissiorfiit en stor ansvar for at etablere det, så det synes, at vi skal samarbejde med Nukissiorfiit for at etablere disse gadebelysning, og det er vigtigt at beskytte disse borgere. Hvor hurtigt, hvis I kommer ind i kommunalbestyrelse, og hvor hurtigt kan Siorpalu med borgerne regne med jer? Lige nu er vintermørket heldigvis ved at være afsluttet, men det vigtigste er, at inden vintermørket kommer hen, at få løfte opgaven så hurtigst muligt. Og nu er det så. Her snakker vi om gadebelysning, det manglende gadebelysning af Siorpalu-bygden. Hvad vil I gøre for at forbedre det? Menneskets liv er i centrum. Det skal I huske. Når en rådyr skal ikke bringe borgerne i fare, og vi, der kommer ind i kommunalbestyrelsen, der skal vi så hurtigt muligt samarbejde med Nukissiorfiit og for at få etableret disse. Og det er ikke nok med at skræmme disse rådyr væk. Og hvis vi skal beskytte borgerne, så skal vi hurtigt muligt samarbejde med Nukissiorfiit og få etableret disse belysninger. Det vil at der arbejde med. Fra det så til Siumut, hvor hurtigt kan I få etableret disse gadebelysninger. Med hensyn til etablering af gadebelysning, der har flere bygder henvendt sig til kommunen med ønsket om at få etableret gadebelysning og ansvaret. Og vi skal huske på, at Nukissiorfiit har en stor ansvar, og vi kan henvende os til Nukissiorfiit, at der er disse problemstillinger, for eksempel i Savissivik eller Siorpalu, og at det får på det problemstilling løser hurtigst muligt, og samarbejde er meget vigtigt her. Og for at høre, om der er midler til at få etableret gadebelysning i kommunen. Er det sådan, at du
med hensyn til borgernes sikkerhed. Jeg har sagt, at det også er kommunens ansvar, og fordi vi synes, det er vigtigt at beskytte borgerne, og når vi laver prioriteringsarbejde, så skal vi snakke med Nukissiorfiit og komme med argumentationer for, at der er disse vintermærker og en del af året, så det er vigtigt at få etableringen. Jeg kan ikke love, hvornår disse vil blive etableret, for vi skal først lave en aftale med Nukissiorfiit. I den nordligste bygd i verden, der hører vi, at der er problemer med gadebelysning. Hvad vil gøre fra Inuit Ataqatigiits side, som jeg kan høre her? Der er det vigtigt at få lavet en aftale med Nukissiorfiit hurtigst muligt. Nukissiorfiit har en del ansvar, og det er vigtigt at få etableret samarbejdet så hurtigt som muligt. Og nu forhører man om at få aflivet disse rovdyr, der kommer for tæt på, og arbejdet er i gang, og vi kan kun støtte det herfra, for menneskets liv er i centrum. Og fra salen, der vil Katrine Skade stille et spørgsmål, og hun er forælder til et handicappet barn, og hun har et spørgsmål. Jeg håber, I kan forstå mit spørgsmål. Jeg har et barn, som er svært handicappet og er enlig forælder. Hvordan kan man hjælpe disse familier bedre? For vi har ikke engang, når vi henvender os, så får vi det her svar. I har ikke få hjælp herfra og støtte herfra byen. I er nødt til at hjælp fra jeres familie. Vi, som ikke arbejder i kommunen, og skal vi blive med at få opgave til at kunne hjælpe og støtte vores familie. Den første, der rækker hun op, er demokratisk, og det næste er Nalerak. Værsgo. Katrine, tak for dit meget klare spørgsmål. Den problemstilling, den hører vi ikke, den har vi ikke hørt første gang, og jeg er også forælder til et handicappet barn, og jeg har haft de her problemstillinger, lige det her præcis problemstillinger som dig, og jeg vil selvfølgelig arbejde med hele mit hjerte på at få den problemstilling løst. Det er meget, meget svært for en forælder at bruge de her kræfter hver dag og til dagligt, og det eneste, man kan hente kræfter er aflastningsfamilierne, som kan tage over i måske 2 dage om måneden. Så jeg vil gerne bruge alle mine kræfter på at forbedre vilkårene for disse familier. Og jeg efterlyser med en aflastningsfamilie. Hvad vil I gøre ved det? Tak for dit spændende spørgsmål. Vi ved alle sammen, at der er en handicaplov, og som kommunen skal overholde. Og det er vores ansvar som folkevalgte, og ikke mindst udvalgsformanden, at det er vigtigt, at man servicerer disse familier med handicappede børn. Og en af vores forslag er, når vi kommer ind fra Nalerak, så der vil vi gerne arbejde for, at der skal være en socialborgmester, som kan skal arbejde for disse, for eksempel disse familier, og en del af opgaven er at få etableret disse aflastningsfamilier, og ikke mindst at dygtiggøre vores eksisterende medarbejdere på området. Tak.
Men at hvis jeg spørger dig på den måde, her efterlyser en endelig måde om at få forbedret sin vilkår som en forælder til handicappet. Er du enig med i det her forslag? Jeg mener, at vi kan gøre det på den måde, at børnehaverne måske kan få forlænget deres åbningstid med hensyn til at aflaste disse familier og ikke mindst dygtiggøre medarbejderne med hensyn til opgaven og med hensyn til kommunens der er der mangel på midler og der er nødt til at være muligheder for aflastning og at er det vigtigt, at der skal tilføres flere midler til området. Familieliv er en søjle og meget vigtigt i landet. Folk henvender sig ikke bare for sjov til kommunen for at bede om hjælp. Handicappede har som alle andre behov, og man skal lytte til forældrene, ikke bare sige, at vi skal tilføre så meget og så meget midler. Nej, vi skal samarbejde tæt med folk, der arbejder med disse og give mulighed for at høre til, hvad der er for nogle, og finde ud af, hvad det handicappede er dygtige til at udvikle disse kompetencer. Og i stedet for bare at støtte dem, men vi skal også kigge på, hvad deres kompetencer er som handicappede, og udnytte disse kompetencer. Og det er vigtigt, at hvis vi skal arbejde med mennesket i centrum og barnet i centrum, og der skal være lige mulighed for alle. Hvad vil du foreslå? Det er det, jeg siger, at vi skal lytte til deres kompetencer, og vi kan ikke bare støtte og hjælpe, men vi skal snakke nøje med familierne og finde løsninger og handle dem. Siumut. Hvad er jeres råd? Fra oktober 2018, der har kommunen etableret en handicappolitik, og den skal sikre, at børn med handicap samarbejder med MISI og folkeskolen og børnehaverne og forsvare disse unge og børn og derved sikre børns rettigheder bliver opfyldt. Det er sådan, at der er en handicappolitik i kommunen, og folk, der henvender sig til kommunen, og når de henvender sig, så skal det føle, at de får mulighed for at få hjælp, og det arbejder vi også med hver dag, og vi arbejder hver dag med at opnå disse. Her snakker vi om den endelige forælder. Handicaploven er blevet fornyet i Grønland, og vi har fået en del påpegninger fra Genève for eksempel, eller til kommunerne, og det er det, vi skal sikre opnå. Hvordan kan du besvare det spørgsmål kort med hensyn til aflastnings eller støtte til den her konkret familie for eksempel? Vi har ansvar for at give mulighed for aflastning og støtte til disse familier. Og vi behandler sagerne, og vi vurderer sagerne. Hvis behovet er større end der efter kommune handicappolitikken, der skal vi også
tilpasse. Inuit Ataqatigiit ilusiaqorilaarussi tassa Hvis jeg spørger jer Inuit Ataqatigiit, kommuniminnartuutimin politik taa 2018 kommunen, handicappolitikken, som blev etableret i 2018, hvordan, politikkiqaanna taassamaanni qanulqa hvad synes du om handicappolitikken? Først vil jeg gerne sige, at jeg er ked af, at Katrine, at du har oplevet disse problemer. Det er vigtigt. Vi vil gerne ansætte flere aflastningsfamilier, som I kan se i Avanante Kommunes hjemmeside. Vi har søgt flere socialrådgivere og aflastningsfamilier. Vi er nødt til at lave genopslag gang på gang, fordi vi ikke kan få fat i disse faglærte arbejde. Og jeg synes, at servicering af disciplinen ikke har været nok. Og vores problem er, hvordan kan vi gøre det attraktivt for fagfolk at søge arbejde her. Hvorfor har man ikke gjort det før? Jeg stiller mig her for at gøre det bedre for disse borgere, og vil undersøge det til bunds. Og nu kommer vi til den næste spørgsmål fra borgernes side. Brandenburg. Utrolig udfordrende med de hundehold og arealtildelinger til hundehold, og hvis og når I kommer ind i kommunalbestyrelsen, har jeg så tænkt jer at gøre det anderledes, for det er ret anstrengende for medborgerne med de hundehold og de arealtildelinger, der er helt tæt op af bebyggelser. Og også i forhold til de hundehold og de problemstillinger, der kan være, fordi at når børn de er på vej i skole, så går de også forbi nogle hunde. Og der er flere også af borgerne, der har henvendt sig og skriftligt henvendt sig til kommunen, og der er ikke kommet nogen som helst et svar fra kommunen omkring en løsning på de problemstillinger, jeg lige har opremset. Ja, der er tale om hundehold, og hvis børnene skal kunne sove trygt om aftenen og uden afbrydelser, hvad skal vi så gøre med den problemstilling? Hunde, der går løse, de forstyrrer de andre hunde. Vi har også haft nogle piller, der kunne benyttes til hunde, sådan så at de kan håndteres bedre. Men hunde er utrolig kloge, og indimellem så kan det være svært at fange netop de her løse hunde. Vi benytter os af et bestemt et bestemt område, en areal, hvor vi tildeler det til hundehold, men vi kan ikke kun sætte os lid til, at det kun er et område, hvor der skal være hundehold. Der er også mange ting, der gør, at der er også andre, der ødelægger hundeholdsområder. Der er mange problemstillinger, der hænger sammen, men hvis det er, at vi skal begynde at kigge på, at der skal være mere tilpasset hundeholdsforhold og arealtildelinger, så er vi nødt til at kigge på det hele problemstilling, og vi er også nødt til at få fat i de piller, som kan få hundene til at falde til ro, så vi kan fange dem og flytte dem. Ja. Så I går ind for... Hvad siger du? I går ind for, at der skal være større belysning på gaderne og ved hundeholdsområderne? Ja. Altså nu er vi jo i gang med at flytte hundehold uden for bebyggelser, lidt uden for byen, ja. Så vi er nødt til at gøre det bedre, ja. Ja, de områder, der er deroppe, ja,
os, der bor i Ilulissat, vi ved udmærket, hvordan forholdene er deroppe, der hvor hun er placeret nu. Ja, det skal vi gøre noget ved. Der skal også være bedre belysning, det er korrekt. Bedre forhold. Ja, og vi går videre. Det var så hundehold. Den næste, der får ordet, er omkring det samme spørgsmål. Vi har allerede gjort noget ved det, og det vil vi selvfølgelig også gøre mere ved det. Det er en dobbeltsidig debat. Det er et område, hvor der er nogen, der gerne vil have, at hundehold det skal forblive inde i byen, og så er der andre, der vil have, at den anden gruppe vil gerne have, at de skal være placeret uden for byen. Men vi har fået etableret et vejnet hen mod hundeholdsområdet, og således at de, der også har de hunde, de bedre kan sørge for de hunde, der er placeret uden for bebyggelser inde i byen. Men kernen i problemstillingen er, at vi har brug for arealer til hundehold. Ilulissat er en speciel by, også byplantningsmæssigt. Der er nogle områder, hvor der slet ikke må være hundehold på grund af noget vandforsyning, men altså lige netop de områder er nogle ting, der skal videreudvikles, sådan så at der hen mod den nordlige del af Ilulissat, det bliver mere og mere tildelt til at være hundeholdsarealer. Ja. Og der er samme spørgsmål. Ja, i forhold til hundehold, der er vi nødt til at kigge på netop det, og hvis vi kigger på nogle andre områder, så kan vi jo godt se, at der er nogle arealtildelinger, hvor der er grænser for, hvor langt og hvorhen du må placere hundehold. Og der kan vi jo se, at der er nogle af de begrænsninger, ikke bliver overholdt, og selvfølgelig er der også børn, der ikke har mulighed, der ikke kan sove om aftenen på grund af støjforurening fra hunde. Jamen, hvad vi gør ved det? Hvad vi gør? Ja, vi er nødt til at komme ind på. Ja, jeg prøver at forklare det her. Prøv lige at vente lidt. Ja, så vi er nødt til at er nødt til også at være lidt mindre forsigtige med hinanden. Altså i forhold til hundehold, da det blev bragt op, hvordan behandlede vi så den her person, der bragte netop de her hundeforhold op? Altså, hvad vil I gøre ved det? Ja, vi skal selvfølgelig have en ordning i forhold til hundehold. Og for eksempel Ridderta Kommune, de har en helt klar politik om, hvor de tildeler nogle arealer i forhold til hundehold. Vi er også i en by, en kommune med masser af hunde, så man kan ikke bare dele en befolkning op, til, hvor vi siger, at der er den borgergruppe, der har hundehold, og så er der andre, der ikke har. Ganske kort, jeg skal gerne lige bede dig om at svare ganske kort. Ja, det er meget sjældent, jeg roser mig selv. Altså heldigvis så sagde borgmesteren og var inde på, at der er en vejnet, der er etableret. Ja, det var i min tid, det var mit forslag som kommunalbestyrelsesmedlem, at den vejnet blev etableret. Det var i min tid, og mit forslag, der kom igennem. Men det var lidt ved siden af mine tanker og mine hensigter. Men altså, de arealtildelinger der til hundehold i dag, og i forhold til hundehold og de, der har hundehold, så er vi også nødt til at kigge på, at forældre med børn, dem må vi altså tale med. Vi må have en dialog og samarbejde med dem. De to grupper må forstå hinanden, de, der har hundehold, og så forældre med børn. Hvad skal vi prioritere? Hvordan skal vi gøre det her bedre? Vi kan ikke bare komme op ovenfra og beslutte, at det skal være på den her måde, de her forhold skal være på den anden måde. Det er noget, vi er nødt til at lytte til de forskellige grupper og de relevante interessenter, sådan så vi finder en bedre tilpasset løsning. Vi er i Nordgrønland, der er masser af hundehold. Ja, det skal vi have kigget på. Tak, Nellera. Demokraterne i samme spørgsmål. Er det en god idé at have en dialog med borgerne i forhold til at finde en løsning? Ja, for det første vil jeg sige, at vores kendetegn det er, at vi er en kommune, hvor vi har rigtig mange hundeholdere. Det skal vi være stolte af, det mener jeg bestemt. Det skal vi fortsætte med. Det er utrolig vigtigt, at vi har hundehold, og vi fortsætter med at have hundehold. Der er transport, der er også vareforsyning med mere, som også bliver afhjulpet i forhold til hundeslæder og hundehold. Som Andu, der allerede har nævnt, så at der faktisk nogle nye slædespor, vi er i gang med at køre hen imod i forhold til hundehold, men altså i forhold til det spørgsmål og det problemstilling, der blev stillet, så
Og i og med, at der ikke er blevet svaret fra kommunerne, det beklager jeg utrolig meget, og det vil være en af de første områder, der skal rettes op på. Det mener jeg er noget, der skal prioriteres højst. I forhold til hundehold, vi taler om hundehold, og også i forhold til de andre partier, så har I så et andet forslag i forhold til de andre partier i Inuit Ataqatigiit? Tak, Banang, for spørgsmålet. I forhold til hundehold, det skal vi altid løbende evaluere forholdene, og hvordan vi løser de her problemstillinger. Når vi tænker på netop de her grupper, så er der jo også debatter i Facebook. Der kan vi også se, at det er delt op i 2 forskellige grupper. Det ene hold, som er for hundeholdet, og det andet, som er imod. Men hvis vi skal flytte os, eller flytte området, så er vi også nødt til at tænke på, at det skal være forbrugervenligt. Det må være i alles interesse. Det skal være i alles interesse, at det er forbrugervenligt. Vi går videre til næste spørgsmål. Jakob Jeremiasen. I forhold til vejnet og veje. Ja, vi er godt klar over, at vi her i vores by, der bliver der flere og flere biler. Og der bliver flere og flere indbyggere. Og vores veje nu i dag passer ikke længere i forhold til indbyggertallet. Hvem vil, som potentielt bliver valgt ind i kommunalbestyrelsen, arbejde for, at vi udvider vejene, også i forhold til parkeringspladser? Vi er nødt til at have særskilte parkeringspladser. Hvem vil arbejde for det? Ja, der arbejder fra dag til dag, så er der lang ventetid i forhold til taxa og andre biler. Uanset hvor meget vi har vores blink kørende, så venter vi længe på at kunne komme til. Hvem vil gøre noget ved bedre vejforhold? Der er rigtig mange biler i Ilulissat, og spørgsmålet gik ud på at Palle Jeremiasen fra Siumut. Hvad vil I lige gøre ved det forhold? Hvad er jeres målsætning? Hvad forestiller I jer? Det er jo meget dyrt i forhold til vejnet og udbedring af disse. Ja, vi har gjort en hel del for at udbedre vejene, og der har været nogle forbedringer, men det er fuldstændig korrekt, at der her i Ilulissat, der er rigtig mange biler, der er rigtig meget trafik, og der er virkelig meget brug for forbedringer inden for parkeringspladser. For eksempel lige herovre ved fodboldbanen og rundkørslen, så der er også ensrettede veje. Altså det er bare eksempler på, hvor vi kan gøre det bedre, og når vi har en lufthavn, en ny lufthavn, så bliver der endnu mere trafik, og derfor mener vi også, at og har nogle planlægninger i forhold til de indhængssteder, der er, så ud ind mod byen med mere. De vejnet, der eksisterer i forvejen, de skal forbedres, også i forhold til fodgængerfelt med mere og fodgængervejene. Inde i byen, mener du? Jamen, også inde i byen, ja. Men hvis vi kigger på, hvis vi går hen og bliver 20.000 indbyggere, så bliver der endnu mere trængt i de forskellige veje, så det er utroligt vigtigt. Vi kan vist ikke være uenige om alle sammen, vi er nødt til at udbedre vejeforholdene. Og desuden, hvad mener I forhold til at forbedre vejnet og vejeforholdene? Altså, det kommer jo også til at koste mange penge. Det må vi allerede begynde at overveje. Ja, jeg tror ikke, vi som partier, hverken det ene eller det andet parti, kan være uenige om, at forbedring af vejene skal være en prioritering fra klokken lige omkring 8 om morgenen og ved fyraftenstid omkring 16, så ikke kun én, måske flere, der mister et sidespejl, og der er rigtig mange, der dytter hinanden. Altså, det er der vist ingen af os, der har undgået.
Vi har allerede begyndt dialog i forhold til arbejdsudvalg, og måske at i forhold til netop i Ilulissat, at hvordan kan vi forvente, at vi kan vente med at få forbedret vejnet og vejforbindelser, fordi at nu er der en stor lufthavn på vej, ja, så er vi også nødt til at investere og poste penge ind. Det vil koste dyrt, ja, men det er også en by, der er under udvikling, så det er en god investering. Og vi vil selvfølgelig fra det slut altid sørge for, at vi tænker fremadrettet, også i forhold til udviklingen inden for infrastrukturen inde i byen, og også hen ud mod den nye kommende potentielle lufthavn. Tak. Demokraterne, ja, altså I siger alle sammen, at alle partier kan være meget enige om, at det er det, vi skal investere i, også i forhold til de turister, der potentielt kommer og skal og besøge Ilulissat. Ja, hvad vil I gøre ved det? Jamen, jeg skal ikke lægge skjul på, at der, hvor jeg sidder som kommunalbestyrelsesmedlem i det her, der har jeg haft nogle forslag frem og lagt på bordet, men de er desværre ikke kommet igennem. For eksempel de undersøgelser, der har været foretaget i juni under sommerferieperioden, de har måske ikke været lykkes helt, men altså sådan er det. Men jeg vil også meget gerne her tage med, at der i forbindelse med den mørketid, der er i løbet af vinteren, at der også er nogle sikkerhedsmæssige områder, vi skal have kigget på i forhold til belysning med mere. Ja, de her vejforhold, de skal udvides, ja. Har I ikke allerede en planlægning? Jo, det er der altså. Palle sagde, at vi skulle evaluere det og overveje det. Jeg mener, at vi allerede nu skal lave en planlægning og en målsætning. Hvad vil I så gøre ved det? Hvad så i forhold til med finansiering? Altså, som minimum, så skal der være vejkryds, også ved fodgængerfelter, især om morgenen, når børn er på vej i skole. Så er vi altså nødt til at have vejkrydsbelysning, altså automatiske vejkrydsbelysninger, som kan styre, hvornår folk de skal gå over gaden, og hvornår bilerne skal køre videre. Altså, det er altså ikke kun Ilulissat, der er en del af den nordlige kommune. Der er rigtig mange områder, hvor der er brug for. Ja, hvad vil I gøre ved det? Er det vejkryds eller lys, eller hvad er det, I vil gøre? Altså planlægningen, og i forhold til det, der er lagt, så skal vejene udvides. Ja, men hvis vi skal have fundet finansiering, og vi skal have midler til at udføre det, så er vi også nødt til minimum at prioritere vejkrydsbelysning og trafiklys. Ja. Ja, vi kan altså ikke være uenige. Det er helt korrekt, at vi snart er ved at få etableret en ny lufthavn. De forfærdelige veje, vi har, og belysning eller manglen derpå, det er uacceptabelt, og det skal vi altså have gjort noget ved hurtigst muligt. Og hvis vi tænker på, især i forhold til kommunen og selvstyret, den dialog, den skal være tættere. Vi skal have en åben dialog og en tættere dialog, også i forhold til kloakering inde i byen. Ja, her, det der er tale om her, det er veje, hvor bilerne kører, og fodgængerveje. Altså, ja, jeg var ikke færdig. Ja, rundkørsel og trafiklys, det er inde i det, men det vi glemmer her, det er, i her kommunen er der 2.600 indbyggere, men Uummannaq, der har de også forfærdelige vejforhold. Det er ikke kun her i Ilulissat, Uummannaq og Pernavik, der er vi også nødt til at hurtigst muligt at få indført, at vi gør noget ved de forfærdelige vejforhold. Jeg er fuldstændig enig, at vi skal have en rundkørsel og trafiklys, men altså alle vejene i vores kommune, der er der kæmpe huller i vejene. Der er alle mulige forfærdelige vejforhold. Folk kan ikke engang gå i vejene i nogle byer. Det er ikke kun én kommune her, at det er ikke kun Ilulissat. Ja, men det, der blev spurgt om, det var de forhold, der er gældende her i Ilulissat. Ja, men jeg vil bare gøre opmærksom på, at rejse ud til kommunen, ja, det er ikke kun Ilulissat. Det var bare det, jeg ville sige. Tak. Inuit Ataqatigiit, hvad vil I så gøre?
Ja, jeg er fuldstændig enig med dig, nej. Men vi skal også huske her, at vejforholdene er så farlige, at det faktisk er personfarligt at gå på gaderne og køre på gaderne. Skal vi afvente en forfærdelig ulykke, før vi reagerer? Det kan ikke være rigtigt, at vi skal vente på, at der sker noget forfærdeligt. Vi skal ikke engang vente på en ny lufthavn. Vi skal her og nu gøre noget ved de vejforhold, der er gældende her. Måske omkring Atarsuit, der kunne vi jo måske udvide vejene, eller man kunne måske, altså det er utrolig farlige områder lige der. Alt bliver lukket ned, og alt bliver afskærmet om vinteren, når man kører nedad. Hvis ikke der har været sand eller småsten, der er blevet spredt ud, så er det jo personfarligt trafikforhold, der er gældende. Hvad så med at få det i gang sat hurtigst muligt, ganske kort? Det vil selvfølgelig tage tid at gøre det her færdigt. Men det ændrer ikke ved, at der skal gøres noget ved det her og nu. Det er jo ikke fordi, at det kun er forfærdelige vejforhold, men det er personfarlige vejforhold, der er gældende. Minutterne farer afsted, og nu skal vi holde en pause på 10 minutter, og derefter begynder vi anden afsnit.